sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dagens video i dag, der står vi foran mit klædeskab. Jeg har et lille problem nogle gange. Det har jeg faktisk haft i rigtig lang tid. Men i dag, der skal jeg rydde op i mit klædeskab, og jeg rydder faktisk rigtig tit op i mit klædeskab. Problemet er bare, at jeg kan ikke tage mig sammen til at sige, nu skal det her ud. Jeg har tænkt mig i dag at prøve virkelig at gøre mit bedste at få noget tøj væk fra det her skab. Jeg køber mine bøjler i Søsterne Grene, og jeg stod i dag og proppede noget tøj på mine bøjler, og indså, at jeg faktisk ikke havde flere bøjler. Når jeg indser det, plus at jeg har et helt tøjstativ herover med vasketøjet er sort, og jeg ikke har flere bøjler, så går det op for mig, at jeg har alt for meget tøj. Jeg er ret sikker på, at jeg har over 200-300 bøjler i mit skab, og alle sammen er så fyldte. Jeg vil i dag også tælle, hvor mange jeg har. Men vi skal i dag gennemgå mit klædeskab for at få ryddet ud i det her. Det er simpelthen ved at være fuldstændig hjernedødt overdrevet. Mit tøjskab, det er fra IKEA, og det er sådan et, jeg selv har designet. Det tror jeg faktisk alle IKEA's klædeskab kan, jeg er ikke sikker. Men jeg har selv designet, hvordan det ser ud indeni. Da-da-da. Her der har jeg alle mine basics, hverdags, trøjer, kjoler hængende. Det er det alt mit hverdagstøj. Plus er jeg en masse rod, der er her. Der er noget sommertøj, træningstøj, spil. Ting jeg bare smidt ind, fordi at jeg ikke har vidst, hvad jeg skulle gøre med det. Og den vil jeg også gerne have helt clean. Jeg synes, det ser vildt grimt ud. Så hvis vi går ned af her, så har jeg her alt mit undertøj, strømper, BH'er, basics toppe, og så har jeg en masse crap liggende herinde, som er fuldstændig ubrugelige. Og så her, der har jeg også bælter, min Journey Juice klistermærker, en masse ærligt crap. I sidste skuffe her, der har jeg alt, der hedder bukser, nederdele, det er egentlig det. Jeg har alt mit sommertøj for det meste liggende et andet sted. Så det her, det er altså alle mine bukser, og den er fuldstændig proppet. Plus jeg har 4 sorte bukser hængende over på mit tøjstativ. Helt nederst her kan jeg ikke lige se ordentligt nu, men der har jeg alle mine sko, som jeg ikke bruger dagligt. Der er også rimelig hulter til bund. Og smidt ind. I skabet herover, der har jeg selv valgt at hænge flere stativer, fordi at der var rigtig skuffer, men jeg er ikke typen, der bruger skuffer. Herinde, der har jeg alle mine fest, trøjer, toppe, bluser, kjoler osv. Og så har jeg noget nyt tøj hængende her, som jeg skal vise i nogle hårde. Hernede, der har jeg alle mine jakker og cardigans, og det er en af de ting, jeg virkelig snart skal rydde op i, fordi at det er fuldstændig overdrevet, som en jakke har slet ikke brug for. Så jeg vil nu tage alle mine ting ud af mit skab, for det kigget igennem, beslutte mig lidt for, at noget, der skal ud. Jeg kommer simpelthen ikke til at vise alt på og alle tingene, fordi det har jeg ærligt talt alt for mange ting til at gøre. Det vil simpelthen tage alt for lang tid. Så nu er det ved at rode ud i det, speed lidt op, og så komme tilbage bagefter, fordi det her, det kommer til at tage rigtig, rigtig lang tid. Jeg håber rigtig meget, at vi ser mere i den her video, og jeg er ked af den lange intro, men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Okay, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, det er 122, nej, 222, 30, det betyder, at jeg har 233 bøjler. Man kunne gætte sig til, hvis jeg har 233 bøjler, 3 af dem hænger der ikke noget på, det betyder, at jeg har 230 stykker tøj. Det er faktisk tøj næsten til et helt år uden at vaske noget. Det er fuldstændig sindssygt. Mand. Min mor ville gå fuldstændig amok, hvis hun så det her. Det ser bare ikke ud af så meget, synes jeg, når det hænger ind i skabet. Det bliver kraftet med en kamp, det her. Nu skal jeg sortere tøjet, og det her kommer til at ske. Det er enten så kommer det en bunke, der hedder, jeg sælger det. Eller så hedder det en bunke, jeg smider det ud, jeg giver det til nogen et eller andet. Jeg kommer til at sælge mit tøj ind på den app, der hedder Trodona, som jeg vil lave et lille skilt af lige her. Det er en app, hvor jeg sælger mit tøj nu, fordi jeg har simpelthen prøvet så meget med Instagram og med Facebook og med, jeg ikke kan huske, hvad alle de sider hedder. Og jeg føler faktisk, at den her app er rigtig god. Så nu vil jeg sortere i det, og så bagefter vil jeg sortere det igen, fordi det skal lige ind et par gange. Så lad os bare komme i gang. Vi er tilbage. Thank you.
har delt det op i behold, som er det, der hænger herinde. Yes. Så er delt op her i, det skal 100% ud, sælges et eller andet. Ja, det er måske jeg. Jeg vil gerne rydde op i det, men det er sindssygt svært for mig. Jeg synes alligevel, at der er en del lige nu i hvert fald. Så jeg skal lige have kigget det her ned igennem. Det her, det er min læderjakke, jeg har haft. Jeg kan ikke beskrive det, måske 4-5 år. Og den er ultra slidt. Jeg ved ikke, om man kan se det, men den hele læderen her er faldet af. Det er ikke en ægte læderjakke, den er for Only. Og jeg vil rigtig, rigtig gerne skille mig af med den. Problemet er, at jeg ikke har en ny læderjakke. Jeg har ikke en sort læderjakke lige nu. Derfor har jeg rigtig svært at skille mig af med den. Og derfor så kommer jeg sikkert til at beholde den. Jeg er nødt til at skaffe mig en ny læderjakke, før jeg smider den her ud. Det kan jeg ikke rigtig leve uden. Den er ultra slidt, og den holder ikke. Den holder snart ikke mere. Jeg har den her play suit, som jeg egentlig synes er mega, mega sød. Problemet er, at jeg aldrig nogensinde har haft den på, og jeg har simpelthen så meget sommertøj, så derfor så tror jeg faktisk, den kommer op i skille mig af med. Så har jeg denne her, som er sådan en... Jeg ved sgu ikke engang, hvad det er. Men den kan jeg også se, den kommer ud. Jeg har nogensinde gået med den før, og det er på ingen måde mig. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte, da jeg købte den. Så har jeg den her fra Runway eller et eller andet, som faktisk er mega cute, men jeg går lige tænkt op bare på ryggen. Men jeg kan godt indse, at jeg kommer til at komme med den. Så lad os smide den her op i. Den her har jeg fra mit arbejde, og den er simpelthen krympet så meget vask, så der må jeg også indse, at den kommer aldrig til at gå med. Det her, det er også et item, som jeg har haft i super, super mange år. Jeg er også fra der, hvor min far arbejdede, hvilket den også har været super, super dyr. Men der må jeg nok også indse, at jeg har ikke gået med den de sidste 2 år i mit liv, og jeg er ikke særlig god til skjorter. Jeg har denne her lille top på H&M, som jeg faktisk tror, jeg beholder, fordi det ved jeg faktisk ikke, hvorfor jeg tror, men det tror jeg, jeg gør. Fordi at den er faktisk mega cute, og den gør rigtig god til byen og sådan noget. Jeg giver den lige en sæson mere. Jeg tror faktisk også, at jeg beholder den her. Den er fra mit arbejde i Sprit, hvor jeg er weekendpige. Og vi skal have Sprit-tøj på. Jeg synes, den er mega, mega sød. Problemet er bare, at jeg går ikke i den i hverdag, men den er nok meget god, fordi jeg skal have deres tøj på. Så har jeg den her lille top fra Hollister, som jeg har gået med før. Når jeg også kommer herop i. Den her er mega i tvivl med. Den er fra Ivy Will, som er en kjole, jeg fik tilsendt. Jeg synes, den er så pæn. Problemet er bare, det første er, at den røv gennemsigtig. Og for det andet, så er jeg vildt dårlig til tætsiddende kjoler. Den tror jeg faktisk også kommer herop. Denne her er en bodystock fra H&M, jeg har haft i rigtig, rigtig mange år. Men jeg tror, at jeg har haft på 1 eller 2 gange, så lad os smide den herop i. Jeg synes, den her er på vrangen. Jeg kan slet ikke se, hvad jeg forestiller, som jeg også vælger at skille mig af med. Denne her købte jeg faktisk sidste gang, jeg var ude at rejse, da jeg var i Skotland. Problemet er for det første, at den ikke har nogen knapper i bodystocken. Og den er super, super nedringet, hvilket jeg bare ikke har brystene til. Rød kjole fra genbrug, jeg købte med Julia. Jeg har aldrig gået med den, og når jeg har den på, så kan jeg bare se, at jeg har aldrig gået med den. Jeg er rigtig glad for, at jeg skaffer mig en rød kjole i genbrugen. Jeg har bare slet ikke en kjolepige på ingen måde. Jeg kan ikke huske noget sidst i mit liv. Faktisk har haft en pæn kjole på, andet havde ikke engang nogen på til guldtuben. Og til nytårsaften har en bodydragt, hvad hedder sådan en buksdragt på. Jeg har aldrig kjoler på, så. Så har jeg denne her, som er sådan en t-shirt, der går på kryds. Kommer også herop. Jeg synes faktisk, der kommer mere og mere herop. Denne her har jeg også købt i genbrug med Julia. Gav en 5'er for den. Jeg har heller ikke gået med den overhovedet. Jeg tror ikke, jeg kommer til at gå med den. Den her købte jeg faktisk også sidst, jeg var ude at rejse, da jeg var i Skotland. Primark. Den er bare virkelig for stor. Det er altså en 32, den her. Den er alt for... Jeg ved ikke, hvad Primark størrelse de laver. Den her også fra mit arbejde af er en trøje, jeg egentlig købte, fordi jeg kunne tænke mig noget nyt. Men jeg er bare overhovedet ikke nogen skjortepige. På ingen måde. Jeg hader faktisk at gå i skjorter. Det er slet ikke mig. Helt basics t-shirt, som jeg bare synes sidder vildt dårligt faktisk. Det går lidt bedre, end jeg forventede. Primark trøje, som jeg faktisk er ked af, at jeg købte i en større størrelse. For det var sådan en lækker oversized sweater, så jeg skiller mig af med. Og til sidst så har jeg denne her, som jeg faktisk tror, jeg beholder, fordi jeg elsker lange med bluser. Og jeg har faktisk været virkelig, virkelig glad for den. Problemet er bare, at den er krympet i vask. Den var sådan en bukse. Den er sådan lidt cropped, synes jeg næsten. Man skal have højtalt bukser på, men jeg tror faktisk, jeg gemmer den. Det har faktisk givet en forbedring lige nu, men jeg tror lige, at jeg gennemgår det her igen. Det her igen, indser det, og så vender jeg tilbage, eller sådan. Okay, nu er det et par timer senere, og jeg har prøvet alt tøjet ind i skabet igen, og lagt alt det, der skal ud over på sengen. Jeg har lige talt, og der er faktisk præcis 50 spoiler, hvilket betyder, at der er 50 stykker tøj. Hvilket betyder, at jeg har skilt mig af med 50 stykker tøj. Og på den ene måde, synes jeg, det er ret meget, fordi at 50, det er fandme også et stort tal. Men ud af 100-230, så ved jeg ikke, om det er et stort tal. Men ja, når jeg kigger i mit skab, kan jeg sagtens se, at det er blevet mindre. De har meget, meget tættere før. Men det er sådan, det ser ud nu. Jeg synes faktisk, der er super meget hvidt, der er væk. Det er meget sort. Jeg synes, der er mere sådan en farve, det ved jeg ikke. Og så er der skabet herhenne, som jeg sagtens kan se, der er blevet rodet ud. Jeg synes faktisk, jeg har fået skilt mig af rigtig mange af mine trøjer og kjoler. Mine jakker, vi lukker bare, fordi der har ikke været særlig god, desværre. Men jeg synes faktisk, det er blevet okay. Jeg har sådan en bunke liggende. Jeg har skilt mig med 3 på sko, 4 på bukser, tror jeg, og
rigtig meget nederdel og sæt. Så lige nu er jeg tilfreds, men når jeg kigger på rundt, så er jeg ikke tilfreds, for jeg ligner lort lige nu. Men jeg håber rigtig meget, at kunne lide den her video og kunne bruge lidt af det til noget inspiration eller noget. Jeg kommer til at sælge noget af det her tøj, og noget af det kommer til at give til venner, genbrug, et eller andet. Men hvis I kunne tænke jer at være interesseret i at sådan se, hvad jeg sælger eller et eller andet, så sælger jeg faktisk mine ting ind på Tradona, som er en app. Jeg vil lige deres logo lige her. Det er en app, man downloader til sin smartphone, hvor man kan sælge sine ting og købe ting. Og jeg synes faktisk indtil videre, at det har fungeret vildt godt, så der kommer til at sælge mine ting. Jeg kommer nok ikke til at sælge det hele, men det kommer op løbende, hvis I har lyst til at følge der. Og så håber jeg rigtig meget, at I kunne lide den her video, og har det mega, mega godt. Og så ses I bare i min næste video. Hej hej!